og velkommen til den her. Og skal vi til Turlau og spiller på tv. Lyden er ikke så god. Jeg håber, det er ikke så godt. Så skal jeg være væsk. Jeg håber ikke, det gør det. Og hvis det lyder som en pige. Wow. Det var lidt ude. Vent. Se. Okay. Ej, det er bare. Vi har sommerferie. Vi har sommerferie. Vi har sommerferie. Vi har sommerferie. Altså, min skole har jeg ved ikke, I har endnu. Når denne video uploads, så har I sommerferie. Altså, jeg vil næsten vide, hvad jeg så har. Fordi sådan, den er ny med den. Ej, tv får det til så godt. Og hvis min Minecraft crasher, så ikke tager af det. Jo, vi skal til det. Jeg er det. Men ikke sådan noget, det var sådan, nej, sikkert en dårlig video. Så bliver jeg ked. Det er ikke min skyld, at jeg fik pik på min trole. Ja, det skal ikke noget. Jeg ved ikke lige, om det bliver godt. Jeg ved ikke, at jeg lort til at bygge. Og ja, jeg bruger pixeltekster. Pack. Hvis I kan se det. Glass. We use the glass in the lighthouse. Kan det. Så roligt, det kommer mere. Det kommer til at tage 5 minutter. Og jeg har optaget 3 minutter og 30 sekunder. Og ja, det er noget, jeg kan sige. Alle med bandekameraet, så skal jeg jo sige. Altså, hvis det skal klog, som jeg. Ja, så kan man godt gøre, som man kan sige. Jeg håber faktisk, at I er så klog som mig. Ja, jeg kan bare søge på engelsk og dansk. Glowstone. Den her ting, som der er på den alle sammen næsten. Sådan. Skal vi bare gå ud og kigge? Det er jo sådan Hofmann. Nej, man kan jo bygge robotter der. Det kan være robotter. Det er også nogle biblioteker til. Der er nogle sekunder tilbage. Og det er sekunder talt. Så er jeg næsten ved på, at der er gået 5 minutter. Inden der er gået 5 minutter. Der er gået 5 minutter om. Okay. 3, 2, 1, nu!
Så stadigvæk mange den der med. Jeg venter bare lige. Kom, prøv lige at kigge. Jeg spørger. Okay, kan jeg ikke til at spørge. Jeg vil ellers lige lave en lille klip. Det går sgu ikke, du. Ikke en fejl. Det er ikke en fejl. Okay. Det her, det skulle være et lys, altså, fyrtårn. Det er fandme ikke. Der er bare helt masse kugler, der flyver rundt. Af de der indre ting. Så er efter. Ej. Se, det var det, der er på bygge. You steal my design. Okay, det er ikke. Nope. Jeg kan se. Det. Undskyld. Jeg ser mig Eisebrænd. Det er bare ikke rigtig bygninger der. Jolly the kids. Holy moly. Jeg tror, den vinder. Nej. Nej, jeg kan ikke. Good. Ej. Med. Jeg kan se, at jeg prøvede at bygge. Sådan der fyrtårn. American Pie. American. Den her. Den er god. Så er det det her, der ikke er så godt. Hvad er fuk? Den dør. Væk. Wow. Vent. Ja, det var sejt. It's awesome. Lord. Den er awesome. It's awesome. It's awesome. It's awesome. Aha. Oh my god. Ellers er virkelig en test. Oh shit, der kan jeg skærme lige ud for mig. Wow. See walk in. Hej, kom der på en. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. plads. Jeg laver lige klip til næste. Til vi lige begynder, fordi det er lidt kedeligt at vente på spillere. Hej. Jeg klippede til lidt før. Jeg ved det godt. Jeg vil klippe til at gå bare ind, men jeg gider ikke skændes. Jeg tror, det er vigtigt. Så jeg tror, vi skal lave et skilt, der siger
Freaking. Ej. Jamen, jeg tror bare, jeg skipper, så... Jeg ved godt, jeg lige har kommet i gang med den. Jeg vidste ikke lige, hvad det var. Jeg tror bare, jeg klipper, så... Ja. Bye. Det kan blive op til. Den første event, jeg også stillet. Det er en viking. Jeg tror, det er en viking, så jeg gør det på den måde. Jeg vil egentlig prøve at bygge. LOL. Lutes, mand. Det er lutes. Okay. Åh! Crap. Vi gør det efter det, jeg tror til. Ja, det er det. Men jeg var sådan, jeg har lavet lidt op. Se, det her, det er min. Se, hvad står på skiltene. It's a viking hate. Oh my god. Jeg er pro, man. I'm pro. Det er en båd. Det er ikke en båd. Det er en båd. Hvor jeg troede I. Ej, undskyld for, at jeg stemmer det her hele tiden. Det er da fandme for dårligt. Se, den her. Nej. Den måde, man er bygget på. Det er også svært. Det er okay. Det er kreativt. Det er kreativt. Is not. Undskyld, hvis der er lidt baggrundsstøj. Det er bare fordi jeg sidder i en stol, der godt kan sige lidt lyd, og så fordi jeg sidder med noget andet. Sådan. Det der, det er fandme en viking. Den der, den er awesome. Det er den bedste. Ja, jeg vidste bare den. Nej, vi går på 4 her. Holy crap. Damn. Og stadigvæk undskyld, hvis det kommer til at larme en lille smule. Prøv noget nyt. Vi prøver simpelthen noget nyt. Altså slutningen skal nok blive noget op ad IP til server. Okay? Ja, fint. Okay, det er fint. Jeg regner med det. Mange af jer. Nej, der kommer ikke noget i slutningen. IP-beskrivelsen, som der er til alle andre serverspillere, men jeg klipper lige til næste game. Hej. Undskyld, jeg ved godt, jeg ved godt, hvad jeg købte denne mand. Men skal jeg købe ulv? Okay. Og lige slår på en tab, jump, which er nu med for 3 second stacks. Wolf strike steals 300% knockback. Åh, damn! Hvad er det der? Den er meget bedre. Så kan jeg næsten flække Jonas på slag. Og Jonas og Stefan, det er
Share nej, right. Ja, det er nogle af mine venner, der sikkert også kommer. Det er jo dem, der gerne søger også. Den har teleporting eggs. Kan vi se den? Teleport. Og man kan dobbelt hop. Oh shit. Og siden jeg er endermand, så kan jeg nok. Det kan jeg ikke se. Oh. Kan jeg ikke bare stå her igen? Ej, det er jo kedeligt for jer. Ja, nu det. Der er ingen, der bare overhovedet ikke har død. Shit! That knockback. Ja. Vi er inde i der, den heller ikke. Oh my god! Det der var vi lige kommer sammen med dem, måske gerne ud at købe. Oh shit! Nå, crazy block. Det er endermand. Jeg er ikke så god med endermand, fordi spider er bedre med spider. Fordi så hvis det er, jeg kravler på muren, så kan jeg bare holde shift med. Hvad? Det der, det er cheat, mand. Sådan der. Ej. Mand. Shit! Oh. Der døde jeg ven. Jeg går på tredje. Skelettet her måske lidt en hacker. Det må jeg indrømme, han hacker. Jeg vil bare skrive. You good? Oh. Det er sådan, jeg vil gå. Jeg tror, det her er den første video. Bare roligt get link til den her channel. Og Enderman Battle. Men jeg tænker, det var det for denne her gang.